Hej, i dag vil jeg fortælle lidt om beskedfunktionen i Ludus. Når jeg starter Ludus, så kan jeg, hvis jeg har fået nye beskeder, se den her kasse komme op. Der vil så være beskeder i den her kasse, og jeg vil kunne trykke ind på enkelte beskeder og markere dem som læst eller besvare dem. Hvis jeg markerer dem som læst, så dukker de ikke op her igen. Og hvis jeg besvarer dem, så kan min underviser se det svar, jeg sender. Det kan man også gøre heroppe i postkassen. Det smarte her er, at vi kan se beskeder, der er mere end en uge gamle. Hvis jeg går ind på en besked her, så kan jeg også svare. Og det vil gøre, at min underviser kan se mine svar. Jeg kan også gå ind i de beskeder og kigge på dem, jeg selv har sendt. Her kan jeg også se, om den givne underviser har læst min besked.